rolig. Hvad er du ved her? Hvor mangler vi? Hvad er du med? Hvem har du lige skudt? Jeg har ikke skudt nogen. Hvad var så for et skud, jeg hørte? Det ved jeg ikke. Jeg har ikke set Svend længe. Jeg har lige gået forbi Svend for ikke så lang tid siden. Kom herindfra. Vi skal lige sikre os, at du ikke har dræbt nogen. Op der, så. Hvor kom han fra? Det ved jeg ikke. Værsgo, den er din nu. Dumme svin. Hey, det er dig! Dumbass bitches.